Er det rigtigt? Ja, vi tager en time out. Hun er rigtig god med farven. Så i det her sæt spiller vi kun mod hendes forhånd, ikke? Albuen ud over forhånd. Kun den vej. Både server og retur og det hele skal ud i forhånd. Og lige, altså, ligegyldigt om det er prik eller loop eller hvad, skiller hendes forhånd mod forhånd. Back
er rigtigt. Kom igen, siger. Jeg har stadig nogle ord med ind i et dommersæder. Det er fra de fire. Kom igen, jeg skal dommersæder. Sådan.